H.C. Andersen er en del af verdenskulturarven, og det vil vi som H.C. Andersen Festivals rigtig gerne være med til at formidle og understøtte, og derfor så tilbyder vi rigtig mange aktiviteter gratis til skoler og institutioner under festivalen, så alle kan komme ind og få oplevelser med afsæt i H.C. Andersens univers. Når nordlyset skinner ind i salen, er det som tusind regnbuer danser, og der er altid en lille snestorm i hjørnerne. Det, han jo er mest kendt for, det er hans eventyr, som han begyndte at skrive i 1830'erne. Og der lavede han et meget, meget interessant benspænd for sig selv, nemlig at de skulle være fortalte for børn. Det skulle være nogen, som børn kunne forstå og kunne lide at høre og kunne blive fanget og fængslet af. Og så han den kongelige ballet. Så han gik ind til balletmesteren og sagde, goddag, jeg hedder H.C. Andersen. Jeg kommer direkte på Odense. Jeg skal være berømt balletdanser. Han var jo ikke bange for det fremmede, men han var jo heller ikke bange for grænser. Og det giver os så meget at arbejde med, som vi kan fortolke, analysere og formidle videre til andre børn, unge og ældre, så de også finder hans eventyr mere interessante måske end nogensinde før. Og så lagde han 20 madrasser ovenpå, og 20 edelmundsdyner ovenpå de 20 madrasser. En af de fem værdiord, vi tager afsæt i H.C. Andersen Festivals, det hedder mønsterbrudet muligheder for alle. Og det for os, der handler det blandt andet om, at vi skal gøre kulturen tilgængelig for alle. Så derfor har vi både et rigtig bredt udtryk i de ting, man kan komme og opleve, og størstedelen af aktiviteterne er gratis. For skolebørn er det hele faktisk gratis, sådan som vi på den måde giver alle mulighed for at være med. Og pengegrisen, den stod op på den øverste hylde og pralede af, hvor mange penge den havde i sig, og hvor mange ting den kunne købe for de penge. Fagligt, der kan de eventyr give os så meget og tage os på nogle rejser hvor, i vores arbejde med dansk og med analyse, med identitet, hvor vores børn godt kan se sig selv ind i de der eventyr, når vi først får dem sat ind i den kontekst, hvor de hører hjemme af i dag. Når man bruger udtryk fra eventyrene, når man taler om den grimme ælling, eller man siger, at kejseren ikke har nogen klæder på, så ved alle, hvad man mener. Og det er ikke bare talemåder, det er jo også en måde at forstå verden på, en måde at forstå sociale relationer på, som simpelthen sidder i det, vores kulturelle DNA. Det skylder vi H.C. Andersen.